Charlotte, tak fordi du er med her. Tak fordi jeg måtte være. I DONG arbejder I ikke kun med energiforsyning hos jeres kunder, men også hos jeres medarbejdere, kan man sige. Prøv at fortælle om jeres fokus på de ansattes sundhedsvaner herunder søvn. Ja, vi har igangsat et sundhedsprojekt, et større sundhedstiltag, hvor vi fokuserer på fire fokusområder. Kost, søvn, motion og mental balance. Mm-hmm. Kost og motion, de er velbeskrevet, dem har vi gjort i mange år, nu har vi bare formaliseret dem en lille smule. Der, hvor vores største fokus ligger lige nu, det er søvn og mental balance. De to ting hænger meget sammen. Og hvad er formålet med det? Jamen, formålet er at sikre, at vores medarbejdere har en energi og en trivsel. Vi siger, at medarbejderne skal komme hjem i minimum samme stand, som da de kom om morgenen. Det betyder, at vi skal sørge for, at de har et højt energiniveau, men også, at de har en arbejdsglæde, altså man skal kunne lide at være der. Vi tror på, at jo højere arbejdsglæde, jo mere produktiv har du også, hvis vi endelig skal sætte performance på dagsordenen. Ja, og hvad er det for nogle konkrete initiativer, I så gør brug af? I forhold til søvn, så kørte vi et projekt med vores øverste top 50 ledere, altså den øverste del af vores ledergruppe, hvor de fik målt deres søvn igennem en længere periode. Og der var der en stor øjenåbner hos mange om, hvor stor en betydning en god søvn havde for en effektiv, men også en god dag. Og det gjorde simpelthen, at det blev rullet ud til resten af organisationen, hvor vi så har haft nogle townhall-møder. Vi har givet folk en søvn-app, hvor man har mulighed for at selv at tracke sin egen søvn, og god inspiration og dialog med medarbejderne omkring, sover jeg egentlig godt? Kan jeg gøre noget for at sove bedre? Og hvordan skal jeg forstå det her? Fordi på den ene side så handler det om, at de har en god arbejdsdag, men du nævner også alligevel performance. Altså, kan du prøve at fortælle lidt om den balance, der kan være mellem de to ting? Jeg tror, det er vigtigt, at vi siger, at performance det er et... Det sagde jeg også under lederdebatten, det er hårdt arbejde. Det vil det altid være. Det er det præmis, vi arbejder under. I tale sætter ikke performance, når vi taler om energi og trivsel. Vi tror, det er en afledt effekt af, at man investerer i sine medarbejders energi og velvære. Så derfor er det for os ikke et performance-tiltag, men et spørgsmål om at øge deres arbejdsglæde. Ja, og så har I så tracket de her topledere. Ja. Hvad er din overvejelse omkring, hvor meget I griber ind i medarbejdere og lederes privatliv? Altså, i forhold til medarbejderne, så griber vi overhovedet ikke ind i medarbejdernes privatliv, fordi det er tilbud. Det er fuldstændig frivilligt. Det er frivilligt at komme til Town Hall, det er frivilligt at læse materialet, og det er frivilligt at downloade appen. Hvis du selv ønsker det, og selv aktivt tager kontakt, så gør vi gerne noget mere ved det, men i udgangspunktet, så skal det være frivilligheden, der driver det. Yes. Når vi taler om ledere, så taler vi nok om noget andet. Ikke nødvendigvis i søvn, men i hvert fald i mental balance. Fordi der handler det for os om, at du skal arbejde med folks hjerner. Det er vores videnssamfund, det er den, vi skal leve af. Det er virkelig den største risiko, det er, at du kan brænde sammen i din hjerne. Og vil vi så have ledere, som ikke er klædt på til i virkeligheden at kunne arbejde med folks hjerne? Jamen, det lyder interessant. Det bringer mig også videre til det næste, som er, at i dag har ligesom stress været en overordnet ramme. Og lige netop, når det kommer til stress, hvad ser du så som den største ledelsesmæssige udfordring ved det? Kundskaber. Ja. Ja. Viden blandt ledere omkring, hvordan håndterer jeg folks mentale tilstand. Viden omkring, hvad arbejdspres, strukturer, private forhold kan have af indflydelse på folks arbejdsdag. Der er nogle grundforudsætninger, som skal være på plads, hvis man skal have lov til at være leder. Og skal der efter din mening ske en opkvalificering der? Har ledere været for dårlige indtil nu, eller hvordan ser du på det? Jeg tror, der er altid gode intentioner. Jeg tvivler på, at der er noget som helst menneske, der står op om morgenen og tænker, lad mig ødelægge så meget som overhovedet muligt i dag. Men de her gode intentioner skal man nogle gange bygge nogle kundskaber på, for at de kan få lov til at leve rigtigt. Så jeg tror, at det er på tide, at vi kigger på ledelse som nøglepersonerne for at kunne løse det, vi kalder mental balance i arbejdslivet. Ja. Hvordan ser du på et begreb som robusthed? Er der i dag brug for medarbejdere, som er mere modstandsdygtige end dygtige i almindelighed? Det robuste, det er sådan et moderne ord, og nogen kan ikke lide det, og nogen andre kan godt lide det. For mig handler det om, at robusthed handler ikke om at hoppe højere eller løbe længere, men det handler om at kunne sige til og fra. Og der tror jeg, at det er det, vi har enormt brug for, fordi vi er så fast-paced i vores virksomheder. Det er 24-7, det er hele tiden. Du skal være i stand til at kunne sige til og fra. Du skal være i stand til at kunne tage en dialog i øjenhøjde med din leder, således at du ikke brænder sammen. Det er der robustheden i virkeligheden ligger. Charlotte, tak for ordene.